Velkommen til Sneakers Show. Mit navn er Simon. Ved siden af mig har vi Adam, a.k.a. Balalaika Sneakers, Sidekicks.dk. Find os på Instagram. I dag skal vi simpelthen bare vise, hvad vi har købt siden sidst vi har været sammen. Det er et stykke tid siden, ikke? Det vil være det. Jeg har købt et par sko, og ellers har jeg købt nogle andre sjove ting. Jeg har gået meget sådan eBay-kriger på den. Bum. Ja, så jeg har købt den her for eksempel. Jeg har fundet sådan nogle gamle vintage basketballtrøjer. Hvis det kan jeg eller andet. Ja, jamen så synes jeg da lige, vi skal gøre det, vi altid gør. Og inden det, så synes jeg selvfølgelig, at folk lige skal hoppe ned og subscribe. Har jeg sprunget over noget, som jeg altid gør. Som du altid gør. Som jeg altid gør. Så hvad har du på, Simon? I dag, Jordan 1 Lost and Founds. Og et par joggingbukser fra, Minimal LA. Du ved, min fattigmands udgave af Fifth Guard. Og så den nyindkøbte New Jersey Nets basketball hoodie. Ikke hoodie, trøje. Warm-up shirt. Kappen er fra Heads Up. Skud ud. Jeg har taget min Jordan 4. Det er altså ofte en god sko. En af de bedre sko fra sidste år. Bare et par Carhartt Carpenter Pants. Og så nu når vi snakker nyindkøbt, så er det her min nyindkøbte sweater fra The Suit. Og det sjove er med den, jeg ved ikke om man kan se det, men den skifter farve, eller efter hvor varm og kold den er. Jo. Det er sgu meget sjovt. Så den bliver lys. Jeg tror den bliver lys her, hvor den er varm. Det passer nok meget godt. Ja. Og så er den mørk der, hvor den er kølig. Det er fandme sjovt. Det er meget sjovt. Bum! Jeg købte den samme jersey, men med Nix. For jeg tænker, det er en fed måde sådan at matche sin sko lidt på, så man får lidt farve. Og de er også sådan næsten samme farve. Ja, jo. Det er vel samme farve egentlig. Ja, bare med en anden ribbing. Ja, den er bare rød, og den er orange. Og så jagter jeg en Dodgers jersey også. Så hvis jeg har den derude i en størrelse kryds. Ja, så skriv endelig. Bum! Jeg har selvfølgelig købt sko. Og en sko, jeg har ville have i lang tid. Det ligner en 3 eller en 4 boks. Det er en 3 eller en 4 boks. Det er i hvert fald en 3'er. Det kan du bare se. Kom, flip. Bum. Hvad? Det her. Black Cement. Black Cement. Altså, Foster bedre vintersko end den her. Ikke mange. Det skulle lige være de der Cyber Monday. Ja. De der helt ja, men jeg synes bare, altså, gode. Historien og... Altså, også fordi der er Nike Air på præcis, scenen, ikke? Præcis. Det ved jeg, at du er en sokker for. 100, ellers så køber jeg den ikke. Der var en, der tilbød en vildt god pris. Også den er jo fra 18. Så hvis du skal ind på Stockers og have den i vores størrelse, så ligger den på sådan omkring $1,000. Den er ikke begyndt at cracke nu? Nej. Den er, altså, og hvis jeg bare holder den ved lige ved at gå en gang imellem, så skal den sgu nok holde den over. Sådan over til ja, det er det. Og til den pris, jeg har givet. Altså, jeg kommer til at bruge den som vintersko. Så man siger fly ud om vinteren. Så den er jeg vildt glad for. Så har jeg også en unboxing, vi skal have med, fordi jeg har jo købt sådan lidt baseball hoodies, jerseys. Og den her skulle åbenbart også være en. Men jeg er lidt nysgerrig. Jeg kan forestille mig, at jeg pakke den her ned. Jeg ved ikke, om jeg er blevet lidt snydt. Den står så small i stedet for? Ja, så nu tænker jeg, at vi kunne pakke den op sammen og se, hvad det var. Så kunne vi grine eller græde sammen. Det skal det. Skal jeg finde en kniv? Ja, tak. Ja. Og her. Det ligner tøj. Det ligner tøj. Det kan godt nok pakke meget godt ind, hvis det er en størrelse, man kan bruge til noget. Det ligner noget vintage. Ja, det er også noget vintage. Åh! Ja, det er en hvad er det? Baseball jersey. Jeg kan faktisk godt passe den, så det ud til. Er der størrelse i? Nej, det slipper ikke, tror jeg. Men du skulle gerne med en 2X'er. 2XL? Ja, godt nok. Så er den jo hjemme, og det er jo med det hold der. San Francisco? Ja, og med ham her. Jeg håber, han er sort. Jeg ved det ikke. Posey? Ja, jeg læste sådan noget andet første gang. Ja. 28, det var jeg også en gang, så på den måde, så kan jeg godt bruge. Jeg troede egentlig faktisk, den var rød. Den kan også være mere orange. Den er ikke ret rød. Nej, den er ikke ret rød. Nå, men jeg er glad. Jeg kan passe den. Er det en baseball? Det er en baseball ting. Eller noget. Jeg finder ud af, hvad det er, så skriver jeg det. Bum. Det bedste, jeg har købt. Nu skal du bare sige. Hvad? Det er ikke sko, men det er en kasse, der ved noget. Hvem kan ikke lide Lego? Og verdens bedste film, alle ved det, til jul, Home Alone. Altså, jeg synes jo, det er Die Hard, der er verdens bedste. Det er jo ikke en julefilm, det siger han selv. Det er en julefilm. Det er ikke en julefilm. Den foregår med en jul. Det her, det er julefilm. Den her, Limited Edition, halvøjse ting, 4.000 klodser.
Altså, jeg er kæft, jeg glæder mig. Hvad kaster man for sådan noget? 2 lapper. Hos Lego selv? Hos Lego selv, ja. Og den koster nok lidt mere nu. Nu er den nok oppe i sådan noget 2,5 eller sådan noget, som skal have den nu. For Lego. Og så er den så genialt lavet, at der er 24 små poser inde i. Nej, hvor hyggeligt. Og jeg er en kæmpe julefan, ligesom Adam ikke er. Og jeg er kæmpe jule-Lego-fan, så jeg har sådan en lille jule-Lego-by. Må jeg lægge den ned, fordi jeg sidder ret meget bag kameraet? Okay. Jeg synes bare, den er fed med... Den kan altså, de er der alle sammen. Det hele er der. Det er og den er plus 18, så det er kun der, der må samle den derhjemme. Præcis. Der er ikke noget der til børnene. Altså, jeg køber jule-Lego til varer. Jeg kan huske, at du ønskede dig Lego til jul. Var det den her? Ja. Men der kunne man ikke rigtig få fat i den. Men så lige pludselig, så dingede den op, vi har den tilbage. Så var det bare skyndt sig ind og købe. Puttiko. Præcis. Show me your goods. Jamen, jeg har kun købt 2 ting. Ja, jeg ved det godt. Det er typisk. Ja, det er underligt. Ej, det passer ikke. Jeg har også købt den her. Jeg har okay, det er 3 ting. 3 ting. Men nummer 1 ting, fordi vi er sådan nogle meget professionelle typer. Ja. Så den har jeg glemt. Nå, fedt. Hvad er det? Men jeg fik et par rigtig stils gamle SB Highs. Jeg smider et billede hernede. Brooklyn et eller andet. Jeg skal nok finde navnet. Vi har styr på det med sport. Brooklyn et eller andet. Ja. Jeg er ikke sikker på, at det er en sportsting. Nå, okay. Men skating er også sport. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er på olympiske. Der er reddet Ja, stærkt. Ja, jeg smider et billede hernede. Gør det. Fik den for en stil på Trendsales, 200 kroner-agtigt. De trænger rimelig meget til en kærlig hånd. Det får jeg gjort. Bum! Udgivelse fra 2018-19 stykker. Ja, den er ikke så gammel igen. Nej. Men et par som var rigtig dyrt dengang. Ja. Som nu er blevet rigtig billigt, fordi vi har genudgivet den. Kort Purple. SB'er. Altså, det er jo super clean color. Ja. Altså, det kunne godt gå hen og blive sådan en beater. Ja. For mig. Ja. Normalt er det Air Max 1'er, jeg beater. Men det kunne da godt være, at jeg skulle til at beate nogle donks. Har du ikke nogen donks, du sådan kunne tage på en gang? Jo. Ja, så kunne du... Jeg har et par stykker. Ja, det var det. Men de her, de er så ligegyldige. Synes jeg. Det er jo ikke en grim sko. Nej, men det sjove af mig ved SB, det er storytelling. Ja, og her, der er ikke nogen storytelling. Nej, det er farven, og så det der. Ja. Nu har jeg set nogle billeder og sådan noget fra 2018-parerne, og så dem her. Og det virker som om kvaliteten på dem her er markant dårligere, end den var. Det er sådan money grab, de har lavet der. Ja. Man skal så også arbejde bare donks, SB donks, de koster jo snit 1100 nu, når det kollapser. Ja. De her var vist til den almindelige før i tiden pris på 979 eller meget der. Ja, okay. Så de er en lille smule billigere. Ja. Men okay, hvis du bruger den som beater, så er det også bare lige klud af. Ja. Ren. Ja. Det kan jeg godt forstå. Men jeg leder kvaliteten er ikke lige så god, som den var på de første. Det mener lidt om det der GR Dunk. Ja. Men bedre end Panda stadigvæk. Alt er bedre. Alt er bedre end Panda. Er de ikke også bedre at gå i? Jo. Jeg har aldrig... Der er mere komfort i dem. Jeg har stadig ikke fået nakket mig et par af dem. Fordi jeg er kredsen, og de er pisse dyre, alt det jeg gerne vil. Det er ellers lækkert farver. Ja, jo, det er det. Du skulle bare købe dem her, da de kommer ud. Ja, det skulle jeg bare gjort. Har du købt mere? Det var det. Du købte én ting mere. Hvad har du købt? Mikrofon! Det er rigtigt. Vi håber, at lyden den er bedre. Skriv lige, om det er bedre, end det var før. Jeg håber, at lyden den er bedre, end den plejer. Adam, han har siddet og nørdet i lang tid for at finde det rigtige gear. Har du ikke det? Lidt. Lidt? Jeg er i hvert fald træt af den lyd, som vi havde før. Ja, og mig. Ringe. Var du også træt af. Ja, men den ændrer sig ikke. Nej. Jeg har købt en ny mikrofon. Det kan være, at lyden bliver bedre på mig. Ja. Det ved jeg ikke. Om det gør en forskel. Men jeg har ikke købt mere den her gang. Jeg har heller ikke købt mere. Skal vi så ikke bare sige, at hvis I har set så langt, så kan I godt lige smide et like og subscribe. Ja. Og som I måske lidt kan fornemme, så kunne vi godt bruge noget inspiration til, hvad vi ellers skal lave. Ja, gerne skriv på pokker. Vi vil gerne vide det. Altså, hvem er ikke interesseret i alle de fede ting, vi går og køber? Vi køber ikke så meget oplæg. Nej, altså... Der er lidt lavvandet ja. På gistebunden, men altså, det går op og ned i showbiz. Og måske fordi der ikke er så meget fedt. Der kommer ikke så meget fedt lige, altså... Ja, nu. Lige her nu der kommer vel kun Brits. Ja. 4, som jeg vil gerne kalde dem Black Cement 4. Tak for den her gang. Vi ses. Ja, det bliver godt det der, Adam. Især fordi ham, der skal klippe det, han får noget at lave. Med alt det lort, der for sig. Og meget kort.
Det gør heller ikke noget.